Næste søndag er det disse to. Joanne Whaley Kilmer og Timothy Dalton, der toner frem på skærmen kl. 20. Som Scarlett O'Hara og Red Butler. Det er verdenspremiere på den serie, der tager fat, hvor Borte med blæsten stoppede. Scarlett, næste søndag kl. 20 her på TV2. Denne søndag er det om lidt Anna-Louise Tranæs, der toner frem med et overblik over weekendens sportsbegivenheder. Original strong taste. Det vigtigste naturen har givet mennesket er synet. Men synet aftager med tiden. Zeiss brilleglas. Mere kan du ikke gøre for dine øjne. Tal med din optiker om brilleglas. Fra Zeiss. Nokia lommetelefoner er så enkle at betjene, at alle kan bruge dem. Hello. Nokia. Connecting people. It's your mama. Hello? 32 fingre med lufthuller tør indefra og ud, bygger frisyren op og giver ekstra fylde. UBH Mega Volume, 229 kroner. Også til rigtige piger. Eller UBH turbotør med ekstra kraftig pulserende luftstrøm til 199 kroner. Et pletskud fra UBH. Bagknægt vinder igen. Her er den nye mikrobølgeovn, der også kan bage, stege og grille. Hvornår har de sidst tilberedt en perfekt stegt and på kun 38 minutter? En flæskesteg med sprødsvær på 23 minutter? Eller et velsmagende franskbrød på kun 14 minutter? Bagknægts nye mikrobølgeovn. Den største nyhed siden mikrobølgeovnen. Til anden, det ægte marcipanbrød fra Anton Berg. Den teknologi, som gav dig Sensor Excel, giver dig nu den bedste gelé nogensinde. Gillette Series Barbergelé. En ny gelé med revolutionerende blødgørende stoffer, som får barbermaskinen til at glide let og utrolig behageligt over huden. Gillette Series Barbergelé. Et af de kvalitetsprodukter, som indgår i Gillettes nye herreserie. Nej, hej. Nå, det er det nemlig, der ikke er. Fødselsdag i Superbrugsen. Mellemlæret Bredebro eller Mille Rejsby 45+. Frit valg per halvkilo kun 19,95. Superbrugsen frisk med det hele. Også med prisen. The Voice præsenterer More Dance Music 2. Prodigy. No Good. Capella. Move It Up. Monique, Making Love. More dance music. Stærk tilbage. Tin Man, 18 Strings. Two Cowboys, Everybody Gun for Gun. More dance music too. Fos overalt. Plads. Abort! Kom, Pille! Kom! Kom til far!
Hvad er det? Er du den sidste, der ser det i øjnene? Få hellere en udvidet synstest hos Profiloptik. Hvad? Da? Lige nu i Profiloptik. Stel, glas og forsikring kun 1565. Cylinda Vølund vaskemaskine. Vaskeægte kvalitet. Pris 5.995 kroner. Bosch glaskeramisk komfur med 4 lynkogzoner. Stor kvalitet til små penge. Pris 4.595 kroner. Serviceringen. Kvalitet, der bliver revet væk. You know, Jerry? I had a pretty good time tonight. I mean, you picked me up. Well, come in, I'll let you feel it. I mean, I'll let you feel the upholstery. Saw a hold up. And then we went to the canal. Yeah. Oh, and then we got in this really bitchin' fight. I really had a good time. Det går vildt for sig, den sidste nat med Kliven. Good night. Fredag 23.30 på TV2. Se, hvordan det videre gik Billys bande, da de red mod deres værste fjende. I am New Mexico, and you are dead. Billy the Kid. I'll make you famous. Lever op til sit ry. Christian Slater, Kiefer Sutherland og Emilio Estevez. That would be me. I Young Guns 2. I'll charge you. Sentence you. I will hang you. You're a bit late. Det er de ikke, hvis de lukker op for TV2 lørdag kl. 22. Og her kan de lukke op for Anna-Louise Tranæs, der er klar til at vise både Formel 1 og Superliga-fodbold, Hubertusjagt og en hurtig løbende kronprins, og højdepunkter fra George Foremans sensationelle sværvægtssejr i går aftes. God aften og velkommen til Overblik. Vi skal i løbet af udsendelsen løbe, køre og skøjte flere hundrede kilometer, men først skal vi til små hop på stedet. I nat blev George Foreman boksehistoriens ældste verdensmester i professionel sværvægt. Den 45-årige prædikant knockoutede Michael Moore, utroligt gjort af en mand, der ellers stoppede karrieren i 1977. Foreman kunne ikke nøjes med en side i boksehistorien. George ville have et kapitel for sig selv og gjorde comeback. Bankede Gary Cooney, og vejen til en ny titelkamp var åben. Den titel, som George Foreman vandt for over 20 år siden, da han ydmygede Joe Frazier og slog ham ned 6 gange. Foreman having a very good round. George Foreman hånede Joe Frazier. Frazier yndede at parere med hovedet. Det var en dum taktik mod Foreman, der er en af dem, der har slået hårdest i sværvægtshistorien. George Foreman var nådesløs. Og hvordan Joe Frazier gang på gang kom på benene, det er fortsat en gåde. Og dengang opfattede man George Foreman som den primitive, uovervindelige kæmpe, og det blev hans image. Men virkeligheden var en anden. Foreman har altid været sympatisk og livsglad. I think outside the ring, when you should try to enjoy every moment you can. What's the use of being all serious? You only got a few days to live anyway, and I'm not going to spend them all shook up. I want to spend them eating as much food and laughing as much as I can. I wish I could have an ice cream or something like that. George Foreman havde titlen i et år. Så var det tid til The Rumble in the Jungle, måske den største titelkamp af Ali i historien. Muhammad Ali's rope-a-dope-stil mod Foremans uhyggelige slagkraft. Det blev et nederlag, George Foreman aldrig rigtig kom over. Han fandt ro hos Gud som prædikant. And though I have all faith so that I can remove mountains, have not charity, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor. They never come back, siger man i professionel sværvægtsboksning. Men nu 20 år efter nederlaget til Ali, prøver George Foreman igen at få den største titel af alle. Og Foreman ser godt ud. Vægten siger 113 kilo. Han tror på sejren over Moore. George Foreman weighs in at 250 pounds. I just want to go out there, show the world that 45 and 55 is not a death sentence. We can do anything we want to do. Goodbye. George Foreman får klø i 9 omgange, men i 10. omgang rammer han med en lige venstre, krydser med højre hånden. Miraklet er sket. Måske lærte han af Alis taktik. I knew if I kept my balance and come back, and every time he hit me, jab him afterwards, that I'd be able to get it. And I wanted the fight to go a little longer because they waived the 3 knockdown rules. And I knew they did that for his favor, thinking that if he get knocked down, I'd get tired and he'd get up
and they'd give the fight to him. So I figured when I knocked him down, I wanted to be later on in the fight, and I knew he would stay down. I figured that anyway. But the man fought me. Every time I hit him hard, he hit me back 2-3 times. On this planet, we will always know that the athlete of all athletes is between 45 and 55. Sæsonens næst sidste afdeling af Formel 1 VM på Suzuka-banen i Japan blev en våd affære.